i starten i Midtjylland, U13, U14, hvor Gustav slet ikke blev betragtet som en af de bedste. Men han kæmpede videre og troede altid på det. Jeg tror også, det har været vigtigt, at uanset hvilken overgang han spillede på, så har der altid været mindst én træner, som virkelig har kunne se noget i ham. Det har også gjort, at jeg med lidt mere ro i sindet kunne trække mig lidt tilbage. Det her er så mit værelse. I kan se her nogle af mine første fodboldstøvler. Nike selvfølgelig. Så har vi nogle lidt gamle støvler også. Og så en masse fodboldtrøjer selvfølgelig. Jeg har støvet op gennem tiden. Fodboldbøger selvfølgelig. Lidt brasiliansk fodbold også. Og så, som I kan se her, så har vi lidt gamle holdbilleder fra U13, U14 og U15-tiden. Så kan I lige se et flot billede fra da jeg var lidt mindre. Oliver fik at vide, at det var et tæt løb mellem hende og en anden med at starte inden. Okay. Nu skal bare være kunne starte inden til Euros. Hvornår spiller de Euros? I slutningen af i 22, hva'? Ja. Mozart. Mozart. Vi er en fodboldfamilie. Så Gustav har tre ældre brødre. Fra han var en lille dreng, han havde at tabe. Jeg forsøgte jo i starten ude i haven her at lade de fleste kampe ende uafgjort, men det gik ikke lang tid før, at de ikke ville være med til det, så vi røg altid i straffesparkskonkurrencer herude, og hvis han brændte den afgørende, jamen, så var han jo sur resten af dagen. Så det der vinderinstinkt har hele tiden været der. Jeg kan huske første gang, hvor de var til stævne, som var faktisk en lidt oplevelse for ham, fordi efter kort tid, så blev han fik han at vide, at du skal ikke spille, fordi du er for god. Altså, han tog bolden, driblede dem alle sammen og scorede. Så de følgende gange, der blev han sådan udskiftningsspiller på den måde, at der var jo mange forskellige tremandshold. Og så når det hold kom bagud med et par mål, så råbte de på Gustav. Så skulle han lige ind, og så score et mål, og så ud og sætte sig igen. Vi er hjemme ved mine forældre, ude i den flotte have, med to mål. Det er det første sted, jeg har spillet fodbold. Det, når jeg tænker tilbage på helt min barndom, så det her, det foregik med familie, hovedsageligt. De store brødre, farmand, og så et par venner fra byen af. Så startede vi med at varme op hjemme i vores have, med kun os drenge og min far. Når det skulle blive lidt større til en større kamp, så gik vi over på plænen herover på legepladsen, og så inviterede vi alle de unge i hele byen for at komme over og spille noget fodbold mod os. Nu er vi på vej over til Roslev Stadion, hvor jeg spillede, da jeg var en lille knægt. Jeg har rigtig mange gode minder fra det sted, og jeg har spillet mange sjove kampe der, både som helt lille, men også da jeg blev lidt større, og lige inden jeg kom til Midtjylland. Og det er ligesom der, jeg har mine minder fra inden FC Midtjylland. Jeg har specielt et fedt minde fra den her bane. Vi skulle spille mod Herning Fremad. Hvor jeg spiller en rigtig god kamp og scorer et par mål. Vi vinder 5-1, og der er selvfølgelig en scout fra Herning Fremad, Midtjylland også. Og det var ligesom der, det hele kickstartede. Så har det kørt derudad lige siden den kamp. Det er jo ingen hemmelighed, at Gustav er Liverpool-fan. Og jeg tror faktisk, det er der, hvor det ligesom kom lidt frem i medierne. Det var i forbindelse med et ikke så dårlig indsats, han havde mod Manchester United i Youth League. Hvor han jo så på tv-interviews bagefter fik meldt ud, at han jo var glødende Liverpool-supporter. Det var han virkelig, fra helt lille. Det er selvfølgelig stort, både for Gustav og også for familien herhjemme, da Gustav kommer ind mod Liverpool, hans favoritklub. Og risikoen var jo for, at det ville være så stort, at når man så kom ind, at man så ville være benovet, at man ligesom ville falde lidt igennem der, når man stod over for Robertson. Og det er sådan en ting, jeg gerne vil rose ham for, at den der går på mod, den her troen på sig selv, som han også viste i den kamp, hvor han gik ind og vandt nogle nærkampe mod blandt andet Robertson,
Og så efter kampen, så er vi tilbage i rollen som Liverpool supporter, hvor han kæmper en hård kamp for at få Robertsons trøje, og det er også lykkedes for ham. En dag drømmer jeg om at kunne bygge mit eget hus her til hele familien. Så når jeg forhåbentlig har tjent nogle penge til at kunne bygge et stort hus her, så kunne det være fedt. Så jeg altid har noget at vende hjem til igen. Jeg skal i gang på du er længere. Okay, her. Hej. De legendariske 19. Det ser jeg også. Fuck, det er tørt. Ja. Det var meget sjovt bare at skrive. På spansk. Skrive på spansk. Ja, jeg kan ikke. Hvor svarer på spansk? Jo, kan ikke det. Det er sgu tysk. Ja. Okay, her. Jeg kan ikke. En tør. Så jeg kan. Så jeg kan ikke deltage. Hvem er jeg? Ved siden af sidder min kæreste, Olivia. Vi har været sammen i tre et halvt år. Og lige nu sidder vi i Ikast hjemme ved Olivias forældre, hvor vi tilbringer en del tid, fordi Olivia bor i Jørgen, så det er nemt for hende at komme hjem til Ikast. Så kan hun både være sammen med mig, men også se sine forældre. Tre et halvt, det er stærkt. Er det ikke? Jo, det var godt, du sagde det rigtigt. Ja. Jeg skal lige op. Vi er jo mega glade for hinanden, at vi kan hjælpe hinanden i sådan rent fodboldmæssigt efter kampe, eller hvis man har haft en dårlig træning, eller hvad nu det kan være, dårlig kamp, så er det rart, at vi ligesom har hinanden og kan spejle os i vores hverdag. Vi kommunikerer ret meget omkring alt og ingenting. Vi snakker altid efter kamp. Ja. Så det kan jo både være små og store ting. Sådan. Det ville være mega fedt at leve af at spille fodbold, men som kvindelig fodboldspiller, der er det bare ikke det samme som Gustavs verden og herreverden. Men, det kan være, det bliver. Ja. Det, man kan håbe, at det udvikler sig. Men ellers så er det bare blive en fast del af kvindelandsholdet og en stor dansk kvindelig profil i Danmark. Og også i udlandet, det ville være meget fedt. Altså, det har vi jo snakket om før. Sådan, hvad der så skulle ske, hvis du kom til, det ved jeg ikke, Barcelona, og jeg kom til Chelsea, det ved jeg ikke. Men jeg synes, det er svært at svare på, sådan, hvad der skulle ske nu, fordi... Vi må tage det, som det kommer. Ja. Altså, jeg tror begge, vi er meget åbne om, at selvfølgelig giver vi det en chance, og vi regner det også med, at det ikke bliver noget problem. Og det igen det her med prioriteringen om, at så når man har tre dage fri, eller... Det kunne være meget sjovt at komme til en samme klub, ikke? Ja, det kunne også være fedt. Det kunne være fedt. Så kan du komme med i min kontrakt, ja. Når jeg skriver under. Ej, ja. det kunne være, det kunne være mega fedt. Og spille i samme klub også. Ja, jeg siger Barcelona. Nej, ja, så siger jeg Real Madrid. Hvad? Ja. Mener du det? Ja, det er vi spændt mod hinanden. Det er sikkert du... Nå. Ja, real. Real over Madrid. Vil du gerne træne Madrid? Ja, okay. Vil du ikke hellere til Barcelona? Nej. Jeg tror godt, at vi får de problemer der. Ja, man bare ikke ses i hverdagen. Det er ikke super fedt, at Olivia er på Aalands hold før mig. Det er sgu da fedt. Det burde have været omvendt. Kan vi cutte den her? Kan vi cutte den og tage den om igen? Så siger du, det er super fedt, Olivia på landsholdet, og jeg er mega stolt af hende. Og det er bare en mega høj milepæl, men jeg er selvfølgelig træt af, at det ikke er mig, der er kommet først. Nej, det kan ikke få ud af munden. Det kan du godt. Men jeg skal nok komme efter det. Jeg tror, du skulle travlt. Ja. Nå, du kunne godt nok et par skridt bagud. Nej. Ja. Men så kan vi... Champions League kamp? Nej, det har du faktisk også. Nej, det har jeg faktisk. Men du fik det før mig. Ja, det er rigtigt. Eller hvad? Ja. Eller hvad? Gjorde du det? Mm. Ja. Ja. Ja, det gjorde. Ja, det. Men jeg tror, men vi fik Champions League debut samme år. Det er meget sjovt. Mesterskaber. Der vinder jeg. Nej, det er sgu meget flot, at du er på en eller anden sejt. Jeg bare håber, du kan
slå Pernille af. Ja. Nej, det skal nok ikke med. Men alt har bare alt har lukket i dag. Jeg skal gerne lige have et eller andet, Danne. Hvad skal du have? En lille snack. Det kan du ikke få, Danne, kan du? Det kan jeg sgu. Jeg spiller ellers godt. Det kan du ikke. Det er så slag. Giv mig den lige. Okay. Giv mig den lige. Godt spil. Er den ikke ude? Ej, en bold. Den er derude. Ej, nej. Den rammer det væk. Det gør den jo ikke. Mener du det? Ja. Nej. Nej. Vosniaki. Du kan godt minde lidt om Vosniaki. Du står bare dernede på baglinjen. Nej. Du er sådan en humørspiller. Du bliver så sur. Så står der uafgjort nu. Ja. Den var risky, den der. Kom nu frem. Hey. Hey, yes! Nej. Har jeg tabt? Jamen, jeg giver dig ikke hånden. Kom nu. Fuck, hvor er det i den. Men vi gav ikke hånd på, at vi spillede om en lyserbar. Ja, gør vi. Hold kæft, man. Top, det er så ufortjent. Prøv at overveje, hvor fedt det var, hvis det var blevet dokumenteret over hele Midtjylland, at du har tabt til din kæreste i paddeltennis. Det er ikke været godt. Det var godt, det ikke skete. Jeg skrev lige med Darami. Han skrev til mig, at jeg efteræber ham, og at jeg aldrig kommer til at lave en så god dokumentar som hans. Men lad os nu se. Så det lige ligger godt at få skabet. To Liverpool, tror jeg. Captain Henderson fik den, da vi var over at spille på Anfield. Kom desværre ikke ind, men jeg var da alligevel ned og lige prøve at spørge, om jeg kunne få en strøg, og det kunne jeg. Og så fra Liverpool hjemmekampen på MCH Arena med Robinson, som jeg også stod over for. Fed oplevelse at spille mod Liverpool der. Det er måske den største kamp, som jeg i hvert fald selv har spillet. Måske også for klubben. Ja, det var fedt. Og så lige få en strøg. Han fik desværre ikke min. Den er han ikke hvorfor. Jeg bliver ikke genkendt særlig mange, når jeg går her i Aarhus. Det meste jeg tænker dem fra AGF, der bliver. Det er noget andet om, når de er IKAST og Herning og sådan noget. Men jeg tror, det mest GF'erne, de går efter hernede. Der er høj kurs. Så inden kamp, der plejer jeg bare lige at gå en lille runde. Det skal heller ikke være for lang tur, så man bliver træt i benene. Men bare lige komme udenfor og ikke bare ligge hjemme på sofaen hele dagen. Det er altid specielt, når vi skal spille mod FCK. Og ja, et eller andet sted, selvom det ikke er et derby, så føles det stadig som et lille derby, når vi møder dem, og det er altid en stor kamp. Jo tættere man kommer på kamp, så skal man selvfølgelig fylde endnu mere på med pasta og kulhydrater og sådan noget. Jeg selv kan godt lide at ikke spise så meget kød op til kampdagen. Men en masse pasta og kartofler og ris og sådan noget på kampdagen og dagen op til. Og så efter kamp, der kan jeg godt lide at få noget kød og få fyldt på der. Der er ikke andet. Jeg har næsten ikke engang tilladet mig rundt med andet. Jo, det er sgu da god tv. Det er god tv. Og bare vinder der Viborg-tøj. Jeg har så ikke hæmmer på dig og Viborg. Ja, det er også fair nok. Det bliver fedt. Det er nej, desværre. Ej, bare kom ind og afgør det.
Jeg er gerne for. Jeg hører, I er gode træner. Der er Dennis. Sidste gang, der er sådan 5-0. Hvad? 5-0, hvad sker det sidste? Det var ligegyldigt. Christian, han gik heller ikke, snakkede heller ikke om manden, hvordan han skulle presse. I et femmandsforsvar, og det ene eller andet. Nej, det er faktisk ikke så meget, vi snakker om, om fodbold lige om Midtjylland, når vi er sammen. Selvfølgelig er der, vender vi lige nogle situationer, når der har været det. Tidt så laver vi noget lækker mad, eller ser noget andet fodbold i fjernsynet. Så det er faktisk ikke så meget om Superligaen og Midtjylland, vi snakker, men mere om alt muligt andet. Så er vi klar. Når det er kampdag hjemmebane, så skal vi mødes en halvanden time før kamp. Ligegyldigt hvor lang tid før jeg prøver at komme før det halvanden time, så ender jeg altid med at næsten komme lige på minuttet. Når jeg skal være lidt frisk og have lidt gang i det, så plejer jeg at høre noget suspekt. Det er meget, meget godt at få pulsen lidt op og komme i gang. Hvis det skal bare være noget stille og roligt noget, så noget Billie Eilish eller et eller andet lækkert. Når jeg bliver stresset og presset i nogle perioder, så kan jeg godt finde på at have mange ritualer forbundet med fodbold, hvor jeg prøver at finde ro og kontrol med at skulle gøre alle mulige ting for at få kroppen i ro. Og det har været slemt igennem mange år. Det bliver bedre og bedre, men jeg har stadig en del ting, især på kampdage, hvor jeg skal gøre forskellige ting, og det skal være sådan fast. Og specielt lige inden kamp og sådan noget, med kys støvlen og tage venstre støvle på først, og min strømpetape skal sidde på en bestemt måde, og jeg har altid et kors på til kamp også. Sådan nogle ting. Ja, det er også en af de ting, der kommer til at ske. Vi skal have VAR måske under publikums indflydelse, publikums pres. Jeg tror da ikke, der kommer VAR på den her. Der er jo kommet VAR nu i Superligaen, og det skal man også lige vente sig til. Jeg har haft et par dumme situationer, hvor det ikke rigtig hjalp mig, men nej, det skal man sgu nok vente sig til. Og der er nogle gange, hvor man tænker, hvor fanden er det overhovedet, når der alligevel er så meget debat og folk, der skælder ud over det, efter det er kommet. Men ja, det er der sikkert for at blive. Til kamp plejer jeg at lade telefonen blive ude i bilen. Når jeg sidder med telefonen inden kamp, så kan jeg nogle gange godt trække fokus væk fra kampen. Så det er ligesom noget, jeg er begyndt med i den her sæson, og prøve at lade den blive væk. Og det fungerer meget godt for mig, men det er meget individuelt sådan noget. Nogle kan jo godt lide at sidde og hygge sig med telefonen og passe sig selv, hvor jeg synes, det er lidt federe at kunne nyde, at man er sammen og gå rundt og snakke med folk. Hej. Kan jeg komme ind her? Ja, det er jeg glad for. Hej, Gussi. Hej, mor. Hej, hvad så, skat? Du er lige med på kameraet. Nej. Jo. Hvorfor kamera? Ja, bare lyd. Nå, har du kamerafolk med? Ja. Nå, men jeg, okay. Jeg er her nu. Er du nu? Ja. Det er godt, ven. Ja. Hvad så? Har du fået noget at spise? Ja, jeg har fået fint at spise. Er du klar? Ja, ja. Ja. Godt. Hvad siger du? Ja, ja. Helt klar? Ja. Det er godt. Ja. Det er godt. Jeg ringer i aften. Det er godt. Jamen, vi ses jo derinde. Vi er på vej. Ja, det er super. Godt. Vi ses der. Vi ses, skat. Godt luck med dig. Tak. Hils de andre. Jeg skal nok. Ses. Jeg elsker dig. Hej, skat. Hej, hej. Hej. Mors dreng, ikke? Glem ikke.
power. Pick it forward, Jones. Nice fucking goals. A lot of players I could mention, but fucking hell, Dan. The fucking man. Top, top job. Top job. Yes. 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 Jeg er glad for den her pris, men jeg ville selvfølgelig gerne have bydet noget med, med en titel i år, men sådan skulle det ikke gå. Så vil jeg bare sige tak til dig, Olivia, for altid at være der for mig. Så selvfølgelig tak til mine skønne holdkammerater og dem, der skal videre i år. Jeg ønsker alt det bedste, så håber jeg, at vi kan tage førstepladsen næste år. Tak.